Vi kører, ikke også? Jo, for satan da. Det var godt. Og jeg har også snart trukket det her af på så mange gange, at men altså, jo blødere den bliver, jo nemmere bliver der at trække på. Ja. Det er svært at være heldig til det her. Ja, det har jeg godt lagt mærke til. Imponerende, det kan gøre sådan der, synes jeg. Ja. Det er imponerende, det kan gøre sådan der. I hvert fald, det kan lade sig gøre på den måde her. Det er sgu det vigtigste. Jeg tror faktisk, jeg slår rekorden. Der er ikke lyd på, men Jeg fjerner jeg bare. Tyskerne fatter nok ikke noget, men det kan godt være, der var en svensker, der måske sad og kiggede. jeg tror ikke, jeg skal lægge en fin lille melodi ind over. Ja, det er stemningsmelodi. Ja, jeg ved ikke, hvad de godt kan lide dernede i Henningstorv. Og slakker på. Det skriver jeg fanden til ham, Clemens. Ja, jeg kan ikke lige få den færdig i dag. Jeg er nødt til lige at have den med hjem og lægge noget slakker på. Slakker baggrundsmusik. Strækker de egentlig stadigvæk i Sverige? Lastbilchaufførerne. Det ved jeg sgu. Det har jeg ikke engang hørt, om de fortsætter. Jeg har ikke hørt, de holder op, eller? Men de snakker om at diskutere hamster, fordi der bliver ikke kørt varer ud til butikkerne mere nu. Det tog ikke 8 minutter det her, Johan. Nej, det gjorde det i hvert fald ikke. Det tog 4,5. Ja. Jeg ved ikke, om man skal sætte noget tid af til lige at tørre den af og sådan lidt. Altså. Jamen, det kan vi godt. Så er du ligesom ude på de rigtige pladser. Ja. Så altså... Jeg synes, det er flot at give dem 10 minutter til det der. Altså, de bliver jo også bedre til det. Selvfølgelig gør det da det. Ja. Så jeg vil sige, at...
Så går jeg hjem i vej igen. Det fandt man en aftale.